Vi skal se på opgaven, der er vist her, hvor vi skal bruge den formel, der er vist hernede, der giver den terminale faldhastighed af et vilkårligt objekt med en masse på m og et tværsnitsareal på a. Og den skal vi bruge til at bestemme terminal faldhastigheden af partikler af træstøv, og hvordan den afhænger af partiklernes størrelse. Altså om store partikler falder hurtigere end små partikler. Og til det, der skal vi lave nogle antagelser. Den første er, at partiklerne de er kugleformede. Det gør det lidt lettere at opregne, hvor meget de vejer og hvad deres tværsnitsareal er. Og så får vi også lidt at vide om, hvad deres densitet er og hvilken drag-koefficient vi skal bruge. Det er værdien af den her CD. Og opgaven bliver så delt op i tre skridt. Først bestemmer vi massen af partiklerne. Det gør vi ud fra deres volumen. Derefter ser vi på tværsnitsarealet. Og til sidst så indsætter vi alle de værdier, vi har fundet i formlen hernede. Og så begynder vi at overveje noget med, hvad er faldhastigheden for partikler med en bestemt størrelse og sådan. Men lad os nu lige tage det nogle små skridt ad gangen. Bestem massen. Så. Udgangspunktet er, at partiklerne de er ensartede. Altså densiteten af partiklerne ikke afhænger af, hvor store de er eller lignende. Det gør, at vi kan bruge en formel, der ser sådan her ud, der siger, at massen er noget, det er lige med densiteten af det, gange dets volumen. Så det vi antager, det er, at densiteten er fast, og så mangler vi kun at bestemme, hvad volumen er, hvis vi nu har en partikel med en radius på 2 cm eller 1 mm, eller hvad vi nu har. Det er sådan, at volumen af en kugle, eller volumen af en partikel, vi antager jo, de er kugleformede, den afhænger af radius på følgende måde. Og det er simpelthen bare et tabelopslag med 4pi tredjedel, og så r i tredje. Og den her formel kan vi jo godt prøve at sætte ind herop, og så ender vi med at have et udtryk for massen af en partikel, og hvordan den afhænger af radius. Skriver vi det direkte op, så sætter sådan her ud. Sådan her. Og vi kan selvfølgelig også indsætte det her udtryk hernede. Så ender vi med 4pi tredjedel r i tredje, og så gange rho. Og så skriver jeg lige wood hernede, for at vise, at det er partikler, der er lavet af træ, og det er derfor træs masse følge, vi skal bruge. Det burde også stå heroppe. Sådan der. Så har vi massen af partiklerne. Næste skridt, det bliver bestemt tværsnitsareal. Og hvis du tager en kugle og skærer den over det sted, den er tykkest, så får du en cirkel med samme radius som kuglen. Og arealet af en cirkel, jamen det er radius i anden gange pi. Så det må også være tværsnitsarealet af den kugle, vi har, hvis kuglen altså har radius her. Så den del slap vi rimelig lidt omkring. Og den sidste del, det er så indsat i formel. Og vi kan lige, for at få bevaret overblikket, starte med at skrive formlen op. Så 2 gange m gange g foran. Og forneden så havde vi tværsnitsareal gange rho. Og det er så af luften. Altså det medie, som partiklerne falder ned igennem. Og så til sidst så har vi den her drag-koefficient. Godt. Og så er det ellers bare at tage fat i værdierne. Vi har 2, og så har vi den her massen af partiklerne, den var rho wood, gange med 4pi tredjedel, og så har vi r i tredje, og så skal vi lige huske at have, det skulle være r i tredje, ikke r i minus tredje, r i tredje, og så skal vi også lige have tyngdekraften med. Det var det, der stod over brygstregen. Og så forneden, så skal vi have tværsnitsareal. Det er så givet ved r i anden gange pi.
så skal vi have ro af luften. Det bliver en skøn blanding af dansk og engelsk, rut og luft. Og så har jeg stadigvæk den her drag koefficient. Sådan der. Så kan jeg prøve at få de ting, der nu hører sammen, sat det sammen. Vi har 2, vi har 4, og vi har en tredjedel. Så det bliver noget med 8. Tredjedel, der skal stå først. Og så har vi wood. Den passer ikke rigtigt med noget hernede, så den bliver bare skrevet på. Så har vi r i tredje, og der er en r i anden forneden, så det ender med en r. En enkelt faktor r. Og så skal vi give på. Og så hvad står der tilbage hernede? Pi og pi her, de går ud med hinanden, så den har vi heller ikke glemt foran. Så har vi ro luft. Og til sidst drag koefficienten. Og så er vi egentlig færdige med det, vi kan gøre i hånden. Vi kan selvfølgelig godt begynde at sætte de talværdier ind, vi kender for ro wood og ro luft. Men lad os gøre det i Mathematica i stedet for. Strategien her med Mathematica, det bliver, at vi først definerer formlen. Vi giver den et navn, terminal velocity, som vi så kan referere til senere hen, når vi skal bruge den. Så lige med at huske den rigtigt, 2m gange g delt med så havde vi A, så havde vi ro, luft, ikke lugt, og så havde vi CD til sidst. Det var vist de ting. Så har vi gennem formlen i den her terminal velocity variabel. Den kan vi referere til senere hen. Så skal vi have styr på volumen af partiklen. Der kan vi lave en funktion, som hedder v-part, eller v-particle, vi kan lige så godt skrive det helt ud. Og den tager en parameter r som input, og så har vi en underscore for at vise, at det er et input. Lige med så kan vi se, r skifter farve, så har Mathematica genkendt det som et input. Den er nu en eller anden form for grøn. Og så kan jeg ellers skrive formlen for volumen af partiklen op. Og så bede Mathematica om at evaluere det. Jeg kan se udtrykket hernede. Tilsvarende kan jeg lave en funktion, der giver massen af partiklen, som så er ro, eller densiteten af 3, og så gange volumen af den. Så den har vi her. Det sidste skridt, det bliver så at finde tværsnitsarealet igen, som funktion af r. Og det er så r i anden pi. Og det sidste, vi mangler, det er egentlig at så finde ud af, hvilket led i det oprindelige udtryk, den her terminal velocity, vi skal have erstattet med m-particle og a-particle. Til det bruger vi en erstatningsregel. Jeg vælger at kalde den replacement, der siger, at m skal erstattes med m particle, som funktionen er, og at a skal erstattes med a particle. Sådan der. Og det sidste, vi mangler, det er så egentlig at bruge den her erstatningsregel på det oprindelige udtryk. Det gør jeg ved hjælp af den her skråstreg punktum operator. Og så kan vi se resultatet her. Det ser ikke helt ud på samme måde som det, vi fik i opgaven. Men det skyldes, at de har hævet et total ud foran. Og når den bliver hævet ind i en kvadratrod, så bliver det til en faktor 4. Og så har vi 2 gange 4, og så har vi
8 tredjedel, og resten passer. Det vi så mangler i forhold til opgaven, vi kan lige prøve at hive opgaven frem igen. Det er så, at prøv lige at scrolle lidt ned. Så vi skal finde ud af, hvad faldhastigheden er for partikler med en størrelse på 10 mikrometer. Inden vi kan gøre det, skal vi have indsat alle de værdier, vi kender. Og det gemmer jeg lige i values. Igen som en erstatningsregel, eller et sæt af erstatningsregler. G har værdien på 9,82. R kender vi ikke. Tætheden for 3 er så givet ved de her 700 kilo per kvadratmeter. Og CD kendte vi også. Den var 0,7. Og til sidst så mangler vi ro af luft. Den kan man regne sig frem til, at den er omkring 1,2. Det vi så mangler at gøre nu, det er egentlig at indsætte de her værdier i udtrykket her. Og der kunne det måske lige være smart at køre den her op. Vi skal kun bruge den sidste del af opgaven nemlig nu. Og jeg vil lige lave... Jeg vil gerne lige gemme det her udtryk i en variabel, så det er lettere at indsætte. Og det jeg gør hernede, det er egentlig at indsætte alle værdierne i final expression, altså det vi havde lavet heroppe. Så ser det sådan her ud. Og det vi mangler nu, det er at sætte en bestemt værdi af R ind. Og det kan vi gøre direkte. Vi laver bare en erstatningsregel på stedet, der siger, at R har værdien 10. Og så skal vi så have 10 i minus 6, fordi det er i mikrometer. Og så får vi faldhastigheden af partikler med en størrelse på 10 mikrometer. Den er... Det kan vi lige skrive her. Får vi så værdien af hernede. I en eksamensopgave skal det her selvfølgelig angives med enheder. Og så kan vi svare på det sidste spørgsmål. Virker et sættekrav bedst på små eller store partikler? For det kan vi prøve at se nærmere på en anden værdi, hvis vi nu sætter en større partikelstørrelse ind. Hvis vi hæver den med en faktor 100 for eksempel, så vil vi se, at faldhastigheden bliver noget større. Jeps. Det var stort set den her opgave. Jeg mangler lige at samle op på den. Vi kan se, at når partikelhastigheden bliver, eller partikelstørrelsen bliver større, så vokser faldhastigheden også. Og da en høj faldhastighed gør, at vi kan skelne partiklerne lettere i et sættekammer, så vil de større partikler hurtigere falde ud, og så er det altså lettere at hive store partikler ud end små partikler i et sættekammer. Derfor virker et sættekammer bedst på store partikler.